gløb og marcipan. Jeg er ikke kæmpe julehumør, bakkerne de mangler sne. Men jeg kan stå på vandski. Jeg skal holde julefest, og du skal med som julegæst. Juli, juni, julemanden han har sommerhede tur. Juli, juni, er på stranden for at lufte sin figur. Hvorfor jeg en flæskesteg? Skal jeg bare sige stop og give op?